rigtig, rigtig glædelig 16. december. I dag er det bagetid. Vi skal lave honninghjerter, og jeg har glædet mig som en helt sindssygt til det her. Og i år i mine bageopskrifter, jeg ved ikke, om I har lagt mærke til det, eller i mine generelle sådan madopskrifter og opskrifter, I har i julekalenderen, der har jeg valgt, at det kommer bare til at stå i beskrivelsesboksen, og måske et link til den opskrift, om det så er på min blog, eller det er på en hjemmeside. I stedet hvor I skal sidde og høre på mig, der rapser op, så skal du bruge 6 snelliger, og så skal du bruge 7 stjerneanis og så videre, og det kan man jo nærmest ikke huske, når man så skal til at lave det selv. Så derfor så kan I gå ned og finde, hvad I skal bruge i beskrivelsesboksen. Jeg har dog ikke skrevet, hvad I skal gøre, for det må I så se i videoen. Det vil være okay nemt. Vi skal lave honninghjerter, så faktisk kommer jeg. Vi skal i gang. Og det første, vi skal gøre, det er, at vi skal smelte honning i en rummelig gryde. Og alt det honning, vi skal bruge, det er i en af de her doser, så det er jo super. 460 gram. Så nu vi bare vente på, at de kommer ud. Og det skal nok blive rigtig, rigtig sjovt at bage honninghjerter med mig, det kan jeg godt fortælle jer, for jeg er ikke verdensmest, at jeg bage. Mens det her honning bliver smeltet, som jeg har fået nogen til at gøre, vi skal i gang med at blande mel med krydderier og hjortetakssalt. Derefter skal det røres i honningen, så vi skal lige vente på honningen. Men derfor kan vi godt lige blande det her mel. 450 gram mel. Ligesom honningen, faktisk, nu jeg tænker efter. Så skal vi have blandet krydderier og hjortetakssalt i, og jeg tager hjortetakssalten. Og hjortetakssalten skal vi bruge 2 teskeer af. Nelliker i. Det er 1 teskeer. En teskeer. Nelliker, det er bare duften af jul, ikke for noget. Ja. Det var 1 teske nelliker, og det skal være stødt. Så skal vi have en teske kardemomme. 2 teskeer stødt kanel skal vi have i over. Og den her blanding, den skal sådan set bare blandes. Har sjovt nok. Nu skal vi have honningen ned i den her melblanding. Og det gør jeg bare lige lidt ad gangen. Nej, vi putter bare det hele i, og så blander vi det ned i. Det var egentlig omvendt, men vi prøver bare så godt det sådan her. Det kan sådan ikke lave honninghjerter ind, så det er gode. Rør gæren ud i æggeblommer, potaske i lidt vand. Hvad fanden, der tror jeg æggeblommer? Ej, jeg må stress. Så skal vi have gæren ned i med det her æggeblommer, så skal det røres ud. Nu skal vi have tilsat vores æggeblommer og vores gær ned til den her resten af dejen. Så, putter vi den nu. Og så skal vi have vores potaske nu i dejen. Og det skal bare tilsættes, og så skal det røres rundt. Nu skal den her dej sådan set hvile i en time til 2 timer, og så kommer jeg tilbage med en forhåbentlig lidt mere dej. Godt, nu er der faktisk gået næsten 3 timer, siden jeg kiggede til dejen sidst, men det er fordi, det har gået sådan ret lang tid. Det er fordi, at jeg har haft rigtig meget andet at lave. Jeg har næsten gået koldt af hjemme, så jeg har en trøje over mig. Det var godt nok koldt. Så nu kan vi sådan begynde på at lave selve dejen på honninghjerterne. Det er meningen, at vi skal rulle den her dej ud i 1 cm tykkelse. Og så skal de bages. Og så tak, så bliver det altså 8 hjerter, men jeg har valgt en mindre hjerteform. Men den, de har brugt den der opskrift, så kan godt være, der bliver lidt flere. Det får vi lige at se. Men inden vi lige går i gang med selve dejen og udrulningen og alt det der, så skal vi lige have tændt vores ovn på 180 grader. Så nu skal vi faktisk bare bruge vores kagerulle, eller hvad jeg kalder det, køkkenrulle lige før. Så nu vil jeg bare lige rulle min kagerulle i mel, simpelthen for at dejen ikke sådan sidder fast på kagerulle, fordi det vil fandme være uheldigt. Og det kan jeg bare starte med at gøre det, bare prøve at rulle på midten. Bare så vi sådan, I ved, kan fornemme, at den bliver lidt flad. Man behøver sådan ikke at rulle ned i en firkant, bare sådan, at I har en centimeters tykkelse dej, og så kan I bare stikke nogle hjerter ud af det, tænker jeg, at jeg gør. Jeg tror snart, at I kan rulle mere i vores dej. Så nu tager jeg min hjerteform, og så stikker jeg nogle hjerter ud. Den er cirka en centimeters tykkelse. Så det er ganske fint. Min hjerteform er nok sådan en lidt mærkelig ting her for nogen, at det bliver på sådan en kop. Måler faktisk. Jeg har 9 hjerter, og jeg har en masse dej til bord, så det skal bare rulles ud igen, og så lægger vi nogle flere hjerter ud. Så lægger vi op på pladen, eller bagepapiret. Kan det være, I vil? Jeg vil bare lige fortsætte med at få lavet de sidste hjerter. Godt, det I kan høre nu, det er ovnen, og de skal nu i ovnen, de her kager, de skal i ovnen i 10 minutter ved 180 grader.
ned ovnen, og nu skal de sådan set bare bages ned, mørk lys, eller noget, et eller andet form for chokolade, hvor du bare smelter det, og så pensler du dem med det, når de har smeltet det chokolade.